Mens jeg gik på gymnasiet, der var der så 11. september med angrebet mod tvillingetårnene. Og jeg kan huske, at vores rektor på gymnasiet kaldte os ind til sagen for at holde 1 minuts tavshed for alle de ofre i USA. Og da Afghanistan så mistede langt flere civile, der gik jeg ind til rektoren og bankede på hendes dør og spurgte hende, om vi kunne holde 1 minuts tavshed på mit hjemland. Og der sagde hun nej. Kaniska Dastagir, velkommen. Hvorfor må jeg ikke kalde dig nydansker? Du er jo ikke født her. Nej, men jeg er opvokset her. Jeg er ikke indvandrer, jeg er dansker. Der findes en gruppe mennesker i Danmark, der er danske, men ikke pæredanske. Jeg kommer fra Tyrkiet. De er kommet til landet som flygtninge og indvandrere med deres fremmede kultur og mørke hud fra lande som Iran, Tyrkiet og Somalia. Og selvom nogen er født og opvokset i vores eget lille land, kalder vi dem alligevel ikke danskere, men omtaler dem som tosprogede, anden generations indvandrere eller sågar perkere. Men hvem er disse nye danskere? Er de farlige, eksotiske eller helt ligesom alle os andre? DR3 har undersøgt de nye danskere i statistikker og på nært hold. Velkommen til Perkerdansk. Forskellen på en rettroende muslim og en kulturmuslim, det er, at en rettroende muslim, han er en praktiserende muslim. Han beder 5 gange om dagen, han faster. En kulturmuslim gør ikke alle disse ting. Jamen, jeg ser nok mig selv som en kulturmuslim på nogle punkter, og så praktiserende muslim på nogle andre. Der er nogen, der bare sådan pick and choose, og det er sådan lidt kulturelt muslims, vil jeg sige. Sådan, og så er der nogen, der er sådan helt hardcore, juridisk, teologisk, dogmatiske muslimer. Der er mange, jeg kender, som jeg er muslim, og jeg tror på Allah og det ene og det, men de gør ingen af tingene. Altså, de beder ikke, de faster ikke. Og islam er mere end bare en titel. Altså, Gud kan ikke bruge dig til noget, hvis du bare kalder dig selv muslim. Dem, der for eksempel drikker i weekenden, og så beder bønnerne i hverdagen. Altså, det er enten eller. Det er sjovt faktisk, fordi min fætter, din fætter også, han skrev til sin ven, hvad så skal vi tage en fredagsøl? Ja. Og så lavede iPhone autocorrect til fredagsbøn. Så vi har en iPhone, der ikke er dansk. Jeg føler, det er ikke helt til punkt og prikke. Altså jeg er ikke sådan en total ekstremist, men jeg følger den. Jeg følger islam, og jeg er OK praktiserende. Altså, der er nogle mennesker, der sidder og beder, det jeg gerne vil lave, de er positioneret så beder det til vor herre 25 timer i døgnet. Altså, sådan nogle fanatikere, den giver ikke en rød øre for. Altså, man skal også passe sit arbejde også ved siden af sin religion. Vi kommer ikke fra en decideret religiøs familie. Nej. Det er også derfor, det har været lidt svært for dig at få tørklæde på. Det er ikke sådan, albanere er muslimer, hører man. Og det kan være så vilkårligt, hvor religiøs man bliver fra det ene øjeblik til det andet. Om sådan, hvordan man har det psykisk, hvordan man har det sådan... Ligesom alle mulige andre mennesker. Ligesom nogle mennesker lige pludselig går i moské hver dag, hvis en af deres forældremedlemmer har fået kræft. Som man også kan se alle mulige andre steder. Eller hvis man er ung og har det svært og skal til eksamen, og så reciterer man lige pludselig lige inden man skal i seng sådan en eller anden slags... Nu siger jeg Allahu Akbar 33 gange, og Subhanallah 33 gange, fordi jeg er vildt nervøs for at dumpe. Ja. Sidste år var det 2 aarhusianske kvinder, og i aften kan DR2-programmet DR2 Nu fortælle om 2 nye tilfælde af unge danske kvinder, der har skiftet skolen ud med hellig krig. Velkommen, Katra Pawani. Din far fik jo stoppet dig i den her radikalisering, men hvorfor i alverden kan nogle kvinder have lyst til at drage mod et land med den begrænsning i deres friheder, som det måtte betyde, frem for at blive i Danmark med det kvindeliv, de kunne få her? Altså, det er et svært spørgsmål. Kompliceret svar. Mit navn er Katra Pawani. Jeg studerer jura. Jeg får ofte at vide, at jeg er en elendig muslim. Jeg beder ikke 5 gange om dagen, selvom jeg synes, det burde man. Altså, det er godt at holde de 5 daglige pauser. Og nogle gange så går mine fortolkninger også hen og bliver for flydende, har jeg fået at vide. Men det har jeg egentlig også filmet, fordi jeg kender mange, som beder de 5 daglige bønner, gør alt, hvad der står udadtil, men er elendige mod andre mennesker.
I folkeskolen, der var langt de fleste elever med anden etnisk baggrund. Og det var nærmest en selvfølge, at selvfølgelig var man muslim, uden at man egentlig vidste noget om islam, og uden at man overhovedet praktiserede det. Vi voksede op i et hjem, hvor min far gik meget op i, at vi skulle selv have lov til at vælge. Så det var ikke et religiøst hjem. Lige da jeg startede på gymnasiet, der var jeg stadigvæk overbevist om, at jeg ikke troede på nogen religiøse bøger. Jeg troede ikke på Gud. Alle de der forskellige grupper, som var ekstremt praktiserende, de fik jo øje på mig. Pigen med afghansk baggrund, muslimsk baggrund, som vælger at afhoppe. Men folk behandlede mig pænt alene, fordi jeg tror, de tog det som en udfordring at omvende mig. Mens jeg gik på gymnasiet, der var der så 11. september med angrebet mod tvillingetårnene. Og jeg kan huske, at vores rektor på gymnasiet kaldte os ind til sagen for at holde 1 minuts tavshed for alle de ofre i USA. Og det gjorde jeg selvfølgelig. Kort efter så blev Afghanistan så angrebet. Og det er jo mit bagland. Og da Afghanistan så mistede langt flere civile, der gik jeg ind til rektoren og bankede på hendes dør og spurgte hende, om vi kunne holde 1 minuts tavshed for mit hjemland. Og der sagde hun nej. Og jeg kan huske det øjeblik, at jeg blev rigtig skuffet. Og at jeg forstod, at der var forskel på værdien af menneskeliv. En krigserklæring på en muslim i Afghanistan er en krigserklæring mod muslimer alle steder, uafhængig af tid, sted og race. Hizb ut-Tahrir var allerede i gang med at italesætte det her angreb mod Afghanistan og den krig, der lige var startet. De gik ud og holdt foredrag om det, og det var den, der kom ind af mit øresnegl. Og jeg tænkte, der er nogen, der i det mindste tør at tale om det. Der er nogen, der gider forholde sig til det. Der er faktisk nogen, der bekymrer sig for mit Afghanistan. Ordet halal er et arabisk ord, der betyder, at noget er tilladt ifølge islam. Ordet bliver ofte brugt om mad, der er tilladt at spise. I muslimske lande bliver halal også brugt som en generel betegnelse for legitime ting, og derfor ikke kun om mad. Halal er en modsætning til ordet haram, som betegner, at noget inden for islam er forbudt. For at kød er halal, skal slagtning ske efter en helt bestemt metode, kaldet sabia. Sabia består af en række ritualer, der skal sikre, at slagtningen lever op til Koranens krav. Før selve slagtningen skal man sørge for, at dyret har hovedet vendt mod Mekka, hvorefter den rituale handling indledes med ordene i Allahs navn, den barmhjertige, den nådige. Da det er forbudt i islam at spise blod, er det essentielt i forbindelse med slagtningen, at dyret tømmes for blod så effektivt som muligt. Det gøres ved, at man skærer gennem halspulsåren, struben og spiserøret med et enkelt snit, dog uden at beskadige rygmarven. Et andet væsentligt punkt i sabia er, at dyret skal behandles med venlighed og ro, og i øvrigt ikke føle hverken sult eller tørst inden slagtningen. Hvis det skal være helt efter bogen, må dyret ifølge islam ikke være bedøvet. Men i Danmark er det af dyrevelfærdsmæssige årsager lovpligtigt at benytte bedøvelse. Slagtningsprocessen afsluttes ved at bede en bøn. For at undgå forbudte madvarer, altså haram, er der nogle helt grundlæggende ting, som man skal være opmærksom på. Man må for eksempel overhovedet ikke indtage rovdyr, og derudover heller ikke spise hverken gris, hund, æsel, muldyr eller elefant. Insekter er heller ikke karakteriseret som halal. Derfor skal man for eksempel passe på madvarer, som indeholder det røde farvestof E120, også kaldet karmin. Stoffet E120 stammer nemlig fra skjoldlus. Nogle kaffebarer har været i søgelyset på grund af deres jordbærdrikke, der førhen var farvet af netop E120. Andre søde sager kan heller ikke sige sig helt haramfri. Vingummi og lakrids indeholder nemlig ofte gelatine, der fremstilles af sener, hud og knogler fra dyr, og oftest fra svin. Nej, jeg spiser ikke svinekød. Jeg har ikke nogen forhold til svinekød. Altså, grunden til, at vi ikke spiser, det er simpelthen fordi, at islam ikke tillader os at spise svinekød. Fra Muhammeds tid, der sagde han, trikina, svinekød er der meget sygdom i. Hold jer fra det. Altså, vi har en rullepølse,
total skandale lige nu, ikke? Altså, nogen vil jo mene, at svinet ikke altid... Der har ikke noget med svinet at gøre, der er listeria-bakterier i. Altså, som barn blev det ikke serveret hjemme hos os, fordi mine forældre var muslimer. Da jeg flyttede hjemmefra, så gik jeg ikke ned i køledisken, hvor der var svinekød, fordi at jeg havde aldrig fået det. Det var ikke en vane for mig at tilberede det. Jeg kan sige, hvis jeg bliver inviteret til et eller andet, og jeg ikke ved, hvad det er, så spiser jeg bare. Jeg har ikke spist kød mange år, fordi jeg vidste ikke, hvordan de slagtes. Og så møder jeg Magda, og så laver hun arabisk mad, falafel og diverse, og jeg bliver glad på maden og på Magda også. Selv de fleste muslimer, der er kulturmuslimer, de spiser ikke svinekød, tror jeg. Der er nogen, altså selvom de ikke følger nogen regler overhovedet, så er det ligesom den sidste... Bastionen. Den sidste identitetsmarkør, sådan, jeg spiser ikke. Og så er de lidt bedre mennesker end dig. Ja, lidt bedre muslimer. Sådan lidt, det har sådan lidt moralsk upper hand. Jeg ryger rigtig meget hash, jeg knaller damer, men jeg spiser ikke svinekød. Da jeg var lille, prøvede at spise svinekød, men jeg vidste jo ikke, hvad det indebar. Jeg vidste ikke, hvad det betød jo. Jeg spiste for mig aldrig. var det bare kød. Altså. Men jeg var også meget mere religiøs, da jeg var mindre. Der var, til studenterkørsel, sjovt nok, der så jeg nogle de der pølsehorn, og jeg vidste, det var med svinekød, men jeg havde fået at vide, at der ikke var svinekød i. Så jeg har lige smagt det, men jeg kastede det op igen. Nej, jeg har ikke. Aldrig nogensinde. Ja, jeg tror vi lige skal tage det her om, fordi at det var ikke helt ærligt svar. Ej, men det er ikke noget, jeg vil dele. Så det... men det er fordi, der har været en lille episode med mig for et år siden. Min veninde holdt fødselsdag, så jeg troede, det var halal. Al mad der, hun er muslimske veninde, og hun går med tørklæde, og hun har inviteret alle muslimske veninder. Hun sagde, altså, at alt er halal, så vi vælger bare det, vi skal spise. Det var brunch, så jeg tog en frikadelle, som jeg troede var kalkunfrikadelle, men det fandt jeg så hurtigt ud af, at det ikke var det. Jeg har i et år, da jeg gik i 3. klasse, spist så meget svinekød. I forstår det slet ikke. Det er en fejl, skal det lige siges. Ej, min gode veninde Susanne på Allé-skolen i Fredericia, vi lavede altid sådan en dyt, skal vi bytte? Bot, det kan vi godt med madpakker. Og så spiste jeg så meget leverpostej, indtil min lærer Lisbeth en dag kom og sagde, lille Bahir, hvad har du lavet? Og jeg var sådan, hvad? Men da jeg så kom hjem og fortalte det til min mor, så gik hun også i chok og tænkte, ej Terim, hvordan kunne du være ske og det ene og det andet. Men så sagde hun så til mig, at jeg skulle tage et glas vand, og så skulle jeg læse et par vers fra Koranen, og så skulle jeg så puste i vandet og så drikke det, ikke? For at bede om tilgivelse for det, selvom jeg ved, at jeg er tilgivet. Hun tog det meget på hjertet, men hvis nu man vil fejltale, så kommer til at indtage noget svinekød eller på den sags skyld alkohol. Hvis man ikke ved det i ubevidstheden, så er islam faktisk ikke så streng. Så er det sådan, altså så er det noget, du har gjort ubevidst, og det er der ingen straf for. Så jeg er jo imam, det er jo det, stillingsbeskrivelsen egentlig hedder. Jeg er også psykolog nogle gange, kan man sige. Du skal forestille dig, når du er i et fængsel, så er du altså lukket inde. Og som menneske påvirker det dig meget. Og hvis du ikke engang får den her kontakt med nogen andre, det er virkelig psykisk hårdt. Og for nogen så er den eneste, de vil have kontakten med, det er simpelthen imamen. Og det er den eneste, de får talt med. Her har vi så præstegangen, hvor vi har præstens kontor. Vi har imamens kontor derinde. Du kan se her, der er en masse bibler herude i virkeligheden. Selvom de står her, så kan vi sagtens nogle gange finde på at bede vores bønner her i nærheden, så det er jo slet ikke et problem. Dels har jeg fredagsbønnen, som så er hver fredag, hvor der er en prædiken. Jeg skal lede bønnen for den menighed, der nu engang kommer. Så har jeg en anden opgave, der handler om, at jeg har det, man kalder sjælesorgssamtaler. Det er simpelthen samtaler med de indsatte omkring forskellige ting i livet. Det kan være spørgsmål om religionen, men i langt højere grad handler det i virkeligheden om spørgsmål i livet. Det kan være sociale problemstillinger, det kan være uddannelse, det kan være alt muligt i virkeligheden. Så herinde, jeg vil have nogle samtaler engang med nogle af de indsatte, men jeg kan så se, at der er en præst, der bruger lokaler lige nu. Anders, ved du, hvor Regner er henne? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nej, okay. Jamen, det er fordi, jeg skal bruge kontoret derinde. Jeg skal have en samtale med en indsat, så jeg skal bare lige høre, om det er okay, at... det er ret sikkert, du godt kan gøre. I dag skal jeg snakke med en indsat, som jeg har kendt igennem et par måneder. Han har været her et lille stykke tid. Jeg synes, han har udviklet sig i en rigtig positiv retning. Jeg kan faktisk tage med herop på kontoret, så kan vi sidde her.
Det er sådan lidt for at få give dem et afbræk, hvor de kommer væk fra deres celle, de kommer et andet sted hen. Der er lidt friere heroppe, om man vil. Ikke? De kan gå ind og ud af døren. Du har det godt? Jeg har det også. Det er godt. Du bliver rykket videre snart, ikke også? Jo, jeg regner med næste måned. Næste måned, ja, okay. Så ryger jeg afsted. Når vi beder vores bøn ind på cellen, vi bliver afbrudt af vagten eller et eller andet, du ved. Beder vi den så videre, eller stopper vi, eller... Det bliver faktisk nævnt i Koranen, lad du at vi skal ikke afbryde vores handlinger, vores tilbedelseshandlinger. Så udgangspunktet er, at vi gør det ikke, medmindre det er nødvendigt. De kan have konkrete religiøse spørgsmål. Altså, hvis jeg gør sådan og sådan og sådan, bryder det min bøn. Altså, vi skal jo som muslimer bede de 5 daglige bønner, ikke? Altså, kan jeg gøre det? Hvis du skal have mad, og det er vigtigt for dig at få maden, hvilket det normalt er, ja. Så kan du sagtens afbryde bønnen. Ja. Og det du så bare skal gøre bagefter, det er, når du har afbrudt bønnen, taget din mad og så videre, så starter du forfra. Når du er imam, så har du en vis autoritet, det kan du ikke løbe udenom. Det kan du simpelthen ikke, fordi du har den viden, som en anden ikke har. Kommer spørgsmål, så giver du svaret, så kan den pågældende vælge at forholde sig til svaret eller ej. Det er en anden diskussion. Men jeg gør faktisk meget ud af at prøve at være en ven. Altså ligesom have et venskabeligt forhold til dem, så man kan snakke med dem om alt, og de også åbner op. Er du sulten? Jeg er sulten. Skal vi? Du kan godt prøve at kigge om der er et eller andet, du er interesseret i, men det er ikke så meget. Hvor lang tid har du været her nu? Mig? I Vestre? Hvordan jeg arbejder? Jeg tror næsten 3 år. Men jeg har mødt mange mennesker nu. Ja. Rigtig mange. Folk kommer og folk går, og nogen kommer igen. Ja. Det er så mærkeligt, fordi folk kommer tilbage til fængsel. Men det er sådan helt vildt mærkeligt, fordi du bliver glad for at se personen igen, ikke? Men han er jo kommet ind og sidde, så det er ikke særlig godt, det han har lavet. Den der, det er en, jeg har købt. Det der, det er en, min kone har lavet. Okay, så lad os prøve den der hjemmelavet. Og jeg tænker også meget på efter afsoning. Jeg må ikke komme helt ud af kriminaliteten og blive et helt anderledes menneske på den måde. Det er en sjov. Så du skal bare holde fast. Det er det eneste. Det er bare det handler om. Altså, hvis man, der plejer at tænke, hvis man kan herinde, så kan man også derude. En af de ting, der overraskede mig allermest, da jeg startede her, det var, der var faktisk en del, der havde muslimsk lydende navne. Så der er en overrepræsentation, det må jeg ærligt tilstå, det er der. Nu ved jeg ikke præcis med tallene, hvordan den er, men jeg kan tydeligt se og føle, at det er sådan. Og det skal der tages hånd om. Altså, hvis du ikke føler dig som en accepteret del af samfundet på lige fod med andre, så vil du jo også have nemmere ved at så at sige, lave oprør mod det eller gå imod det samfund. Mange af dem føler sig marginaliserede, de føler sig altså udsatte, de føler sig diskriminerede, de føler sig faktisk som, i mange tilfælde som andenrangsborgere. Der er mange folk, der sidder inde og har forvaringsdommen, og de har stadig ikke lært noget af det. De har stadig den gamle mentalitet. Så der skal være noget helt andet til. Mit synspunkt er, at det skal være religion. Okay. Fordi hvis en person han bare adlyder sine lyster, lige snart der er en, der pisser ham af, lige så er det et eller andet. Hvis straf ikke betyder noget for ham, hvad skal så få ham til at slappe af, tænker jeg. Kan du følge mig i det? Ja, jeg kan sagtens følge det. Han er ligeglad, om han får en ISO. Han er ligeglad, om han får 3 dages isolation. Han får 2 måneders fængsel ekstra. Det er det, der har ændret mig i hvert fald. Mange af de indsatte, de har den her teori om, at jeg har gjort så og så mange forkerte ting, så og så mange gange, så jeg kan ikke blive tilgivet. Og så sidder man bare fanget i den her spiral, hvor man tænker, hvor du ved, så kan det jo helt være lige meget, så kan jeg bare blive ved med at gøre alle mulige ting. Og så handler det også meget om at kunne vise dem, islam er ikke så svær en religion. Altså har man gjort noget forkert, har man gjort en masse dårlige ting, så at sige, som menneske, jamen, så skal der ikke mere til, end at man oprigtigt beder om tilgivelse for det. Og derefter jamen, så er vejen åben for at kunne gøre alle de gode gerninger, man har lyst til. På den måde så får de også håb om, at det kan altså lade sig gøre. Det er ikke bare os imod dem-agtigt. Jamen det kan rent faktisk lade sig gøre. Det samspil kan eksistere. Hvis man vel at mærke, og som jeg gør meget ud af at understrege, gør tingene rigtigt. Gør den på en korrekt måde, gør det på den mest fornuftige måde. Og prøver at tale og komme i dialog. Altså, religionen fylder i min hverdag således, at jeg beder 5 gange om dagen. Jeg holder også ramadan, jeg spiser ikke svinekød, jeg drikker ikke alkohol. Jeg har ikke kærester. Jeg forsøger mest muligt at være et godt menneske, og det er jo bunder jo i min religion. Og det er jo, på den måde kan man sige, måske er den så udslagsgivende for alle mine handlinger i dagligdagen. Sådan som vi lever i Danmark, så har vi arbejde, og vi har studie, og vi har så mange ting. Men på trods af det, så skal vi skabe tid til islam også, og det prøver vi vores allerbedste på at gøre. Ja, der er rigtig mange fristelser og udfordringer ved at være praktiserende.
Det kunne for eksempel være det her med alkohol. Hvis man er 16 eller 17-årig dreng, pige, som gerne vil praktisere sin religion, men så hver weekend, så ser man alle sine venner gå i byen og drikke osv. Det kan også godt være hårdt nogle gange, for eksempel i ramadan måned, hvis man er i skolen, klokken 12 frokosttid, alt skal over og spise. Jeg holder ikke ramadan. Jeg vil ønske, at jeg havde kunnet det, men jeg kan det simpelthen ikke. Jeg har prøvet det en gang, hvor jeg simpelthen var ved at dø, og det var ovenikøbet om vinteren, hvor det bliver mørkt klokken 3, ikke? Altså. Da jeg skulle bryde min fasten, der tog jeg ud til Roskilde, for at være det, som islam kaldes for rejsende. Og på den måde, så kunne jeg bryde min fasten. Jeg er nogle gange også glad for, at jeg ikke er den type muslim, som praktiserer det på disse måder. Fordi man bliver hurtigt sat i en boks, man bliver hurtigt stigmatiseret, man bliver netop hurtigt anset for værende en udansk borger. Altså hvis du vil, så kan du være transgender og være sammen med en transgender, og det er bare totalt normalt, og det skal du bare have lov til, for du skal bare være dig selv. Men hvis jeg har lyst til at gå med tørklæde, hvis jeg har lyst til at, ikke give hånd til mænd eller det ene eller det andet, så er jeg bare, altså, nu passer du på, for vi er i Danmark, ikke? Husk vi på, vi er i Danmark. Præcis. Det er noget, der sådan kan gøre mig rigtig, rigtig ked af. Religion ikke er noget, man er afslappet med. Hvis det ikke havde været for det hjem, som mine forældre havde givet mig, og den frihed, som jeg er vokset op med, så ved jeg ikke, hvor jeg var endt i dag. Jeg har været i skole. Jeg har været over forbi studiet. Jeg har snart eksamener. Ja. Min far har altid været meget opmærksom. Han har altid talt med os omkring vores liv, og hvad vi har lavet i løbet af dagen. Hvem har vi talt med, og du ved, hvor har vi været henne, og uden at være dømmende eller uden at være undersøgende. Så kan du huske dengang jeg gik på gymnasiet? Og jeg blev sådan... Jeg begyndte at interessere mig meget for islam. Ja. Jeg husker godt. På gymnasiet var der så 2 forskellige grupper. Der var de helt almindelige praktiserende muslimer. Og så var der den anden gruppe, som var ekstremt praktiserende, ekstremt bogstavstro. Og de var som regel medlemmer også af det, vi kalder for Hizb ut-Tahrir i dag. Vestre Borgerdyd Gymnasium i København i dag, stille søndag, men indtil sidste uge også et sted med plads til bøn for muslimske elever. Bønnerne udviklede sig til ekstremistiske, religiøse og politiske prædikener. På gymnasiet der kom Hizb forbi måske op til 3 gange om ugen og fik frit adgang til at komme ind og tale med os unge omkring religion og omkring praktiseringen. Og jeg sad ofte med dem, og jeg lyttede også ofte til, hvad de sagde. Jeg læste også deres flyers og begyndte at undre mig lidt og begyndte at stille mig selv rigtig mange spørgsmål. Hvorvidt Gud eksisterer. Hvor stor han er. Hvad sker der efter døden? Lige der var det et stort spørgsmål i mit liv, fordi min mor hun blev meget syg. Og hun lå faktisk på intensiv afdeling. Gentagne gange med blodpropper i hjertet, og vi skulle ind og sige farvel til hende, og så var der falsk alarm. Jeg havde brug for nogen, der kunne give mig nogle faste og klokkeklare, simple svar, og så var det det, jeg skulle forholde mig til. چرا هم فهمیدی که ما تغییر کرده بود؟ از خانمت فهمید. چی گفته بود؟ همون که گفتی که در دادی دیدم که کاراکتر در خورده سخنانت در خورده. خب یکی تغییر کردی در کنجکاو شدم استا. De faresignaler, som min far han spottede, det var blandt andet, at jeg blandede religion og politik sammen. Talte meget om de internationale konflikter og delte muslimer og vantro. Jeg brugte ordet vantro, kofet, og delte dem op som et os og dem. Nej, kan man da umuligt med efter mig, ikke? Ja, selvfølgelig, ja. Bare. Han lod mig tale ud, og det var der en grund til. Han tænkte, at hvis jeg afbryder hende, så går hun i en forsvarsposition, og så vil hun lukke mig ude. چنانچه مواظبت از خود افغانستان کردم که تا اینجا آمدم. با کلی با مواظبت عادت کرده بودم. خب ببینید در چقدر جنگ بود، چه مشکلاتی بود که ما از افغانستان برخواستیم اینجا آمدیم. پس بیشتر مواظبت عادت ما بوده که از فرزندان خود مواظبت بکنیم. بیشتر.
Min mor, hun havde planlagt en rejse til Afghanistan. Der overtalte hun mig til at tage med. Det var lige efter gymnasiet. Vi landede i Islamabad, og så kørte vi fra Islamabad hele vejen ind til Kabul, op igennem bjergene. Og det vi kom ind over den afghanske grænse, der kan jeg huske, der var faldet i søvn. Og jeg vågnede af, at der var et gevær sigtet mod mig. Og min mor, hun gik helt i panik og hev i mit tørklæde. Og jeg slog så øjnene op, og jeg spurgte mor, hvad der skete, og hjertet sad jo her. Og mor svarede, at han beder dig om at dække dit hår til. Og jeg røg jo efter, for jeg tænkte, jeg har jo stramt tørklæde på. Hvad er det, jeg skal dække til? Men der var et lille bitte hårstrå, der var ude af mit tørklæde. Det var mit første møde med den her ekstreme tilgang, hvor man går op i helt fuldstændig ligegyldige detaljer med, må jeg gerne ligge på venstre side, og hvilken tandpasta må jeg bruge, og nej, Gud straffer mig, fordi at jeg har sagt eller gjort sådan her. یعنی عقیده داشتن کدام مشکل خلق نمیکنه. خب اما عقیده را با خشونت معاوضه کردن خطرناک درست نیست. خب عقیده را اگر با محبت و صمیمیت پیش ببریم بهترتر og شایسته‌تر خود. Da jeg kom hjem, der fik jeg nærmest kvalme, hver gang jeg hørte nogen fra det ekstreme miljø udtale sig om Afghanistan. Og du vil gerne overføre det her tvang og det her frarøvelse af frihed på mennesker omkring dig. اگر دنمارکی است، اگر آلمانی است، اگر افغانی است، اگر ایرانی است، همه اینا بشر، خانواده بشر هستند. این کره زمین در حقیقت خانه بشر است. ما روی خود اصلاح بسازیم، خود ما. یک آدم چه میکنه مهم نیست. این وظیفه است که ما کدام وظیفه را اجرا میکنیم. ما وظیفه انسانی خود باید ادا کنیم. این مسئله بسیار مهم است. Det gjorde, at jeg indså, at der findes ikke noget godt i verden uden frihed. Jeg har ikke et problem med alle de store spørgsmål længere, og jeg tør også at tvivle. Så troen for mig i dag, det er en meget, meget personlig relation, jeg har til noget større, som jeg måske ikke har brug for at vise udad til. Man skulle tro, at danskerne ved nok om islam, men det gør de ikke. Den menige dansker ved ikke særlig meget om det at være minoritet i Danmark. Man har rigtig mange fordomme, og i de fordomme ligger også rigtig mange fordomme om det, hvad det vil sige at være muslim. Der er mange, der bliver forskrækket efter ham, der bliver amerikansk journalist i Iran. Der bliver han... Så er der mange, der tror, islam, der gør det på dem, og hvad er islam det? Men islam, det siger ikke sådan, nej. Det er forbudt. Der står ikke i islam, at man må tvangsgiftes overhovedet, eller at man skal giftes med sin kusine eller fætre. Jeg er fra Somalia, så jeg må jo være omskåret. Ja, det er det første. Og syet sammen. Ja. Og det er heller ikke tilladt i islam æresdrab. Det er det ikke. Ja, der er fordomme, men altså, jeg vil også sige, jeg har også masser af fordomme. Så fordomme er bare noget, der eksisterer, fordi man ikke har spurgt eller været interesseret i at vide. Ja, det er meget sjældent, jeg har set en kvinde, der er undertrykt, som var muslim. Ikke engang de kulturelt muslime, som ellers har det der med, jamen, nu skal du servicere, eller nu skal det... De virker ikke undertrykte. Ja, men det klæder også en kvinde at servicere, altså. Ja, det er totalt stilet, så kan hun også... Altså, det er jo ikke for sjovt, man lavede de der... Undskyld mig for at sige det meget livet. Lavede de der playboy, klubber, og hvor det er kvinder, der går rundt og servicerer. Altså, det er jo det, der tjener. Hun får opmærksomhed, ja. Hun bliver rost for sit arbejde. Det klæder en kvinde, men her så gør de det kun for én mand. Hvis folk skal være oprigtigt interesserede i andre kulturer, så er de også nødt til at vide, hvor de selv kommer fra. Og der tænker jeg, der er sådan en Gyldendal, der er sådan en lille kort intro, der hedder Europæisk idéhistorie. Det kan måske meget godt at lige læse først, så man ligesom selv ved, hvor ens kulturelle værdier og... Det er måske også at lægge barn ret akademisk højt, at man skal gå ind og købe en idéhistorisk bog. Den er meget kort. For at kunne få lov... Nej, jeg vil nu sige, spørg alt det, du vil. Du behøver ikke at læse 30 bøger, før du må komme og spørge. Du må gerne spørge mig. En bog.